Mountainbikebanen er ved at tage form, og initiativtagerne har positive nyheder til de kommende brugere. Det her, det er jo så der er jo ingen tvivl om, at vi godt kan få lavet hen af 10 km rute. Og så noget, hvor vi måske skal starte ud med at lave en lidt lettere version for at komme i gang så tidligt som muligt. Og så skal vi lave de her udfordrende nedkørsler i step 2. Og vi håber da på, at vi kan komme i gang med den lette rute i år. Men nu kræver det selvfølgelig, at vi skal i gang med at have fat i alle de her lodsejere, som forhåbentlig er med på vores idé. Planen er at starte med at køre langs kanten af dalen i nordøstlig retning, hvorefter det fortsættes ind i skovområdet. Ja, det vil godt nok være rigtig fint. Men det er jo så den der. Det her, det var jo fantastisk. Ja, det er jo simpelthen oplagt. Men det er jo også fint nok også, at man får lov at køre i kanten. Ja, det er også godt, så skal der flyttes regnspil og sådan noget. Altså. Ja, men ved du hvad, det er så nogen der. Det er bare sådan nogle ståle her. Det er jo nemt. Ja. Det er jo bare hjørnestolperne, der lige så var i stolper. Ja. Ellers så er det bare de der jern. Der er en god nok stigning på opad en. Ja. Kunne man nu få lov til at måske komme ind i bunden, så var der en rigtig god stigning opad her. Ja, det er nede over bryst. Det er godt nok. Ja, det er rigtig super. Ja. Jamen kunne man så bare støtte det op, der er der med den der trappeagtige ting her. Ja. Så støtte det måske med inden på første. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Så der lige er lidt. Ja, sådan lidt hop og sådan, ja. Altså, der skal lige ud til træne og sådan noget, men ellers er det jo ikke det store projekt, vel? Så måske en aften eller noget på langs, for det ikke skrider. Ja. Men det var heller ikke sådan, det ville. Vi kan sige lige, at der også er en sovevej ind lidt længere hen. Hvad er det lidt længere hen? Ja. Så det kunne vi også bruge jo. Men er der også en fin stigning op her? Ja. Så er det bare noget, som man lige kan huske, at der er nogle stier, så det er mange, der kører sig. Ja. Det er ikke mærket op. Okay. Så er den så ude ved den, der går ud. Ja, så til venstre her, går den så ud til... Nej. Den går så ned, og så skal du køre ind i skoven igen, og så komme op på den anden side af dagen. Den Helge. Ja, ja. den har det derovre så. Langs her. Og så lå en knæk igen derhen. Og så laver jeg så det drejer her. Nedad. Og så hen. Nå ja, så det ikke er så vildt. Så det er sådan, så kan man heller ikke voldsomt hurtigt. Men så skal man jo nok lidt længere ud her for at få det sving ned, skal man ikke? Ikke hvis de er gode. Nej. Men altså, der er der mange muligheder. Ja, enten lige over der, og så ned. Det der, det kan vi sætte ned over lige. Det er oplagt til det terrænet herude. Det er, Ja, det er det. Det er helt der er både noget for de øvede og de nybegyndere eller mindre øvede, hvis man kan sige det. Dalen, langs dalen. Ja. Det må så være på nordsiden af dalen. Ja, nordøstsiden af dalen. Ja, og så ind gennem krattet der, ud til lysningen og herover til langs spejdergrunden. Den anden del af mountainbikebanen ligger et par kilometer øst for Bonderup. Der anlægges stier både nord og syd for det gamle jernbaneterræn. Det er også her, at der er planer om at etablere en skovlegeplads. Nej, det er der, man kan cykle. Vi er jo klar at køre også længere ud. Og det er længere ud? Ja. Det må vi ikke mere. Der hvor der var plantet på højre side, det er Maren og Jesper. Det er det, vi må bruge. Det er det, vi lige har passeret. Der var en masse nye træer, I så herovre. Ja, så er
der en rigtig god bakke derinde også. Ja, det er jo hans. Ja. Og så er der nogen, der kører herude. Ja. Og sådan der er et opholdssted, og måske også en overnatningsmulighed, et shelter, eller en luksushytte, eller hvad ved jeg. Altså, det er jo fint, at den kunne krydse forbi der, så dem, der måske er her, altså man kan også køre ud i bil, og så tage turen jo så. Nemlig, ja. Og måske lige sidde og nyde en madkurv, eller hvad ved jeg, sådan for familien, og hygge sig med. Det vil vi i hvert fald prøve at arbejde lidt for. Ja, for det er også mange af Jesper, der er plantet det der, ikke også? Jo, det er det. Og så ved alle de stuber, der kan man jo godt lave noget, hvor man lige snokler sig omkring dem og sådan noget. Det kunne også være, at man kunne lave nogle humpler med dem, hvis man så byggede jord omkring dem eller et eller andet. Det er helt sikkert. Humpler, eller hvad hedder sådan noget? Springe? Hop! Ja. Det skiller måske her. Det kan det godt være. Det kunne godt se ud til på en måde. Fordi man kan også gøre det på den måde, at man starter med at lave den første del af ruten. Ja. Og så laver den bagefter. Ja. Men der er jo også en god stigning også. Ja, så du tænker derovre? Eller hvad? Nej, men altså forlade det, som egentlig er grundruten. Ja, det nemme. Ja. Mm. For ligesom også, så kommer der nogen ud at køre. Ja. Og så... Det er meget, ja. Og så var det, vi gik igennem der, det var Søren. Ja. Det er her, vi skal gå op til, så man lige kan få en hov. Ja. Og nu har jeg endda drikkevej i bilen. Den er bare lidt langt væk nu. Ja. Hvem løber lige hen og henter dem? Som i det vilde vest. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. Og vil du lege speedway, er cyklen helt i top. Du brummer lidt med munden og